Velkommen til webinaret, bliv stærk til layout, kend de 9 ting, en grafiker altid gør, og de 3 grafiske ting, som en grafiker aldrig vil gøre. Jeg hedder Benny Rasmussen, jeg er underviser og jeg er grafiker, og jeg har en præsentation foran mig, jeg har ikset sammen. Den er lavet i InDesign og gemt som en PDF, og den PDF har du glæde af, som du kan åbne, når du har set og hørt det her webinar, så kan du åbne PDF'en, og selv sidde og klikke alle de her ting. Så du behøver altså ikke sidde og skrive alting ned lige nu. Jeg er som sagt Acrobat, og jeg vil lige forberede Acrobat, sådan så jeg bedre kan navigere i den. Og det gør jeg lige ved at højreklikke her ved toppen og sige, at jeg vil have nogle flere værktøjer vist. Så jeg bedre kan navigere i min PDF. Det jeg nemlig skal til at fortælle om nu, det har jeg her på side 2. Jeg har lavet 9 punkter. Og det er en del af grafikernes hverdag. Det handler utrolig meget om forberedelse. Og det første, jeg vil tale om her, det er layout. Hvor får vi inspiration henne? Hvad skal man huske at gøre? Lidt korte ting til det. Det næste, jeg vil tale om, det er værktøjskassen. Det er de indstillinger, vi kan lave. De forberedelser, vi kan lave, inden vi går i gang. Og den tredje ting, farver. Tag stilling til farver og arbejde bevidst med farverne igennem dine programmer i RGB og i CMYK-farver. Det fjerde ting, billeder. I stedet for bare at placere firkantede billeder, så kunne man jo fritlægge dem og lade dem gå ud af rammen. Og det er nogle tips, jeg vil vise nu her og har lidt video til os. Så altså andet end bare firkantede rammer, som jeg sjovt nok har her på min første slide. Den næste ting, jeg vil tale lidt om, det er jo en anden ting, som er grafikernes hemmelighed. Det er jo det at kende tastaturgenvejene til alle de trivielle ting, man skal gøre hver eneste dag. Lave tekst til bold osv. Der har jeg en lille oversigt til nogle af de ting, som jeg i hvert fald bruger igen og igen. Det næste, jeg vil springe til, det er det at arbejde med grafik. Og det, der jo typisk sker, det er, at man får som opgave at lige lave noget grafisk. Uden det må koste noget, og der er typisk ikke noget særligt godt materiale som udgangspunkt, og det skal være færdigt om 2 minutter. Så hvad gør vi? Og der har jeg lidt tips til det også. Det næste, det er et ganske stort og omfattende punkt, som jeg har forberedt mig lidt til, fordi det vil tage utrolig lang tid at gennemgå lige her på et lille kort webinar, som det her jo egentlig er. Men det er typografi. Og det, jeg har til dig her, det er et dokument, du har mulighed for at åbne og selv sidde og snuse i og arbejde videre med. Så det kommer jeg mere ind på, hvad det er for noget. Og det andet sidste punkt, jeg har her, det er korrekturfasen. Og der har jeg et tip, en åbenbaring, som jeg fik, da jeg var elev i tidernes morgen, som jeg også gerne vil give videre til dig her. Så det er, hvordan du kan lave bedre korrektur. Og den sidste punkt, jeg har, det er nogle tips til, hvor du kan finde gratis ressourcer på nettet. Det er lige fra at finde grafik og fonte, til at finde, og baggrunden i øvrigt, til at finde logoer. Og det sidste, jeg vil sige her, inden jeg går videre med næste slide, det er, at du har mulighed for at kontakte mig selvfølgelig. Du kan skrive til mig på min e-mail, og du har mulighed for at ringe til mig, og jeg har mit direkte nummer, du kan ringe til mig, det står her. Og i øvrigt har jeg selvfølgelig også en Facebook-side og en LinkedIn-konto, du kan følge mig på. Men lad os komme videre til næste punkt. Det første, jeg vil lægge ud med her, er grafikernes hemmeligheder. Det er jo, hvor finder vi inspiration henne? Jeg har også et eksempel på, hvordan jeg laver skitser, og hvor vigtigt skitser egentlig er. Og det sidste, jeg vil snakke om her, det er, jeg har 3 eksempler på kontraster, jeg vil vise. Lad mig lige tage det med inspirationen først. Jeg vil stærkt anbefale dig at kigge på Pinterest. Pinterest er simpelthen grafikernes Facebook, eller grafikernes Twitter, det her. Det er her, jeg går hen og finder inspiration til alt lige fra layout til farver og typografi. Og du er utrolig velkommen selvfølgelig til at se nogle af de ting, som vi på grafisk undervisning har lagt ud på vores Pinterest-side. Så eventuelt begynd der at få inspiration. Det andet punkt, det er Behance. Og har man en Adobe ID, eller ID hedder det vel, så har man også en Behance-konto, man kan oprette. Og det er en portfolio simpelthen. Men det er jo ikke bare din portfolio, som du kan bruge over for andre. Det er jo, at du også har mulighed for at se, hvad andre deler, og også der få inspiration. Her er der et eksempel på, hvad jeg lige ser, når jeg logger ind på Behance. Så kig på Pinterest og kig på Behance og få inspiration. Det næste, jeg vil snakke om her, det var vigtigt, det er at lave skitser. En ting er at have tingene i hovedet, måske noget, man er blevet inspireret til. Noget andet det er at få det ned på papiret. Så snart det er på papir, så har man noget at forholde sig til. Og det, jeg gør typisk, det er simpelthen bare lige lave nogle grove skitser. Det behøver ikke være noget, der skal være kunst, og noget, der skal vises frem. Men det, jeg gør, det er, at jeg hurtigt kan få lavet en idé, og det vil sige, sådan 4 skitser som det her, tager måske under 1 minut at lave. Men skulle jeg lave det i InDesign, så vil det tage måske en hel time at sidde og lave med kasser og bokser og sådan nogle ting.
Så lav skitser først, og have en lille lommebog, hvor du eventuelt efterligner ting, som du synes selv ser pænt ud. Og så har du det til en anden god gang. Så samle godt med inspiration, inden du går i gang. Den sidste tredje ting, jeg vil tale om her, det er et eksempel taget fra hverdagen. Det er et eksempel, jeg bruger normalt, når jeg skal undervise. Og det er to annoncer, der var på bagsiden af Politikken en dag. Og jeg tænkte, der var det. Det her det er simpelthen altid et eksempel til at snakke om kontraster. Typografisk kontrast, størrelseskontrast og formkontrast. Det er tre af de kontraster, som du kan arbejde med. Der er mange flere selvfølgelig. Det øverste eksempel her med bogorme, sat op imod det nederste eksempel her fra den her skole, synes jeg er så klassisk, fordi på højre side, der prøver jeg at vise, hvordan jeg vil løse opgaven med at lave en annonce, præcis med den samme tekst, som vi har her, men altså sat op efter, hvad skal man sige, de love og de regler, som jeg synes, jeg arbejder efter, når jeg skal lave nogle ting. Det ene er selvfølgelig typografisk kontrast. Det er at arbejde bevidst med for eksempel to forskellige skrifter, en med fødder, en uden fødder. Arbejde med størrelseskontrast, altså have store elementer og små elementer. Og det er jo det, der helt tydeligvis mangler på det første eksempel. Der er ikke kontraster, hverken i størrelser, ikke tilstrækkeligt i hvert fald, og det er den samme skrift, der bliver brugt hele vejen igennem. En Times er det vist nok. Det andet klassiske eksempel, det er faktisk meget tydeligt hernede i den nederste annonce, det er formkontraster. Og det er jo tydeligt at se, at det her, der har vi en meget stærk optegnet firkant sat op imod en cirkel eller en cirkulær figur. Og det er også med til at skabe en mere spændende layout. Så overvej, når du sidder og tegner og laver dine ting, kan du fritlægge noget, kan du lægge det ind over hinanden, kan du skalere noget op og noget ned, og på den måde skabe kontrast af dit layout, så er du allerede godt i gang. Så de to eksempler her er bare lidt af det, som jeg underviser i på det 12-ugers kursus, der handler om at blive bedre til alle de grafiske ting. Alt lige fra layout til at kunne aflevere tingene til færdigt til tryk. Det kommer jeg mere ind på senere. Men det her var lidt af de ting, som man arbejder med allerede inden man går i gang, og det har jeg lidt mere til på næste slide. Punkt nummer 2. Værktøjerne. Indstil dine programmer til at arbejde med dokumentformater. Det kunne være, det skulle være andet end A4. Du kan simpelthen lave nogle presets til det. Det vil jeg vise lidt om. Og så har jeg et tip til, hvordan du kan arbejde med grids. For det første, skal det være A4, og hvis det skal være A4, kan vi så folde det på en anden måde. Samle nogle brochurer, som du har liggende i en stak, som du kan hæve frem, når du går i gang. Jeg har personligt hentet en masse fra biblioteker, fra turistkontorer, hotellobbyer og forskellige steder, hvor de har brochurer. Fordi meget hurtigt får man inspiration til, hvordan man ellers kunne folde en brochure. Her der har jeg et eksempel på en invitation, og den anden A4, den er foldet to gange, men det, der er sket her, det er, kan man se heroppe, i hjørnet, jeg kan lige prøve at zoome ind en gang, det er, at A4-papiret er simpelthen blevet skåret til sidst, inden det bliver foldet. Og på den måde får man sådan en skæv vinkel på det hele, som gør det lidt mere spændende at se på, synes jeg i hvert fald. Så det var lidt om formatet. Overvej, om det skal være en A4, og hvis det skal være, kunne den så foldes på en bestemt måde. Det andet, jeg godt vil afsløre som grafiker, det er, at når vi skal i gang med at lave et visitkort, eller vi skal lave et banner til WordPress eller noget andet, jamen så har vi jo selvfølgelig indstillet målene på forhånd. Og det gør du ved i InDesign at gå op og sige File, Document Preset og Define. Så på den måde så har du allerede defineret visitkort og en trespaltet annonce og hvad der nu kunne være formater, du sidder og arbejder oftest med. Så når man går op og siger New Document, så vælger man knap til WordPress, trykker OK, og så er målene allerede i gang. Så lav lidt forarbejde inden, og så sparer du masser af tid, plus du arbejder selvfølgelig mere præcis, når du er i gang med dine efterfølgende ting. Det sidste tredje tip her, det handler om at inddele sit areal i 8. dele. Det er et format, som også er kendt som det gyldne snit, men meget kort kan det siges, at hvis du går i InDesign og siger Layout, Create Guides og vælger 8 vandret og 8 lodret, så får du inddelt dit papir i 8. dele. Og nu handler det egentlig om at sidde og tælle 1 8. del, 3 8. dele, 5 8. dele, og på den måde lave en nogenlunde fornuftig fordeling mellem objekterne. Det er nemlig sådan, at man regner 3, 5 og 8 som et gyldent forhold til hinanden. Så er nogle ting i størrelse 3 og nogle ting i størrelse 5 eller 8, så siger man, at de passer harmonisk til hinanden. Der er et eksempel her med den her flotte spiralformede figur, som oftest bliver brugt som eksempel. Og her er forholdet nemlig, at her der har vi 5 og her har vi 3. Her har vi 3, og her har vi 5.
og sådan kører det hele vejen igennem. Eksemplet her på magasinet, det er netop, at afstanden herfra og hertil er 5, og afstanden herfra og hertil er 3, og til sammen giver det jo selvfølgelig 8. Så arbejde med 8. dele, 3 8. dele, 5 8. dele eller 1 8. dele. Det er også et rigtig godt tip for at komme i gang med sit layout. Den tredje ting, som en grafiker forholder sig til, det er jo selvfølgelig sine farver. Og jeg har nogle eksempler, jeg skal vise her. Jeg skal lige sige, at det, man typisk arbejder med på en skærm, det er jo rød, grøn og blå farver. Og de har et spændende forhold til hinanden faktisk, så når man lyser rødt ind over grønt, så får man den gule farve. Og lyser man den blå farve ind over den grønne, så får man en cyan, altså den lyserblå farve. Og lyser man blå farve ind over den røde, så opstår der den her pink, som også bliver kaldt magenta. Når alle tre farver lyser på en gang, så danner de hvidt lys. Spændende, spændende. Mere om det senere. Det, jeg skal vise her, det er en måde at tage stilling til sin farve på, når man går i gang. Det kunne nemlig være, at man tager udgangspunkt i det her farvehjul, som der oftest bliver brugt. Og en måde at arbejde med farver på, det er komplementærfarver. Komplementærfarver er farver, der ligger over for hinanden. Altså de mest kontrastfyldte farver, man kan forestille sig. Oftest er det koldt og blåt, eller varmt og rødt, så det er mod hinanden. Så det er komplementærfarver. Der er også andre modeller selvfølgelig, men den jeg lige vil vise her, den farve jeg lige vil vise her for eksempel, det er det her velkendte logo, som er baseret på to varme farver sat op imod en forholdsvis kold farve, altså den grønne farve, og det fænomen kender man en split komplementær farve. Hvordan kan vi bruge det her i praksis? Det har jeg forberedt en lille video til, som jeg lige vil vise nu her. Og det er, at du kan tage udgangspunkt i Adobe Cooler. Og hvad er Adobe Cooler? Det er, hvis du tænder for din browser og går på nettet på cooler.adobe.com, så har du mulighed for, og hvis du har en Adobe-ID, det har du, når du kører med Adobes nyeste programmer, så har du mulighed for at oprette dig. Jeg skal lige sige, at du skal ikke oprette dig for at lave de her ting, men det er en god idé, fordi du kan flere ting. Du kan nemlig sidde og arbejde med det her farvehjul og arbejde med komplementærfarve, som jeg talte om før. Altså for eksempel have den røde over for den grønne, og få genereret automatisk flere farveprøver her, som du kan gemme. Når du har noget, du er tilfreds med, så kan du give det et navn, hvis du er logget ind, vel at mærke. Nu kalder jeg den lige mine farver og trykker save. Og inden jeg går videre, så vil jeg lige vise, at der hvor du også kan få inspiration, det er jo, at du kan gå op og sige explore. Og her der kan du se, hvad andre har lavet af farver, og hente dem ned. Så til sidst, når du er færdig her, så kan du altså gå ind og downloade dine egne farver og andres. De havner så på din egen harddisk, og går du i din downloads-mappe, så kan du se, at du har pludselig nogle ASE-filer. Dem skal jeg tale lidt mere om dem her. Det du kan gøre i InDesign og i Photoshop og Illustrator, det er, at du kan i alle tre programmer åbne for dine swatches. Nu viser jeg lige, at man kan sige, vælg alle farver, der ikke er brugt, og slet dem, så vi undgår forvirring. Og så har du mulighed for her at få vist alle dine swatches, dine farveprøver i forskellige størrelser. Og så er det, du har mulighed for at sige load swatches. Og det er altså måden at importere farver på i for eksempel InDesign, som jeg sidder med her. Og jeg kan selvfølgelig klikke på mine objekter og farvelægge dem. De farver her er altså lige hentet ned fra internettet, fra Cooler. Jeg har en lille sjov opgave, jeg lige skal bede dig om at prøve en gang, og det er, at nu prøver jeg lige at zoome ind på den her figur, og så skal jeg bede dig om at holde din pegefinger op og dække den hen over det område her. Ja, det er altså ikke skjult kamera det her, men det faktisk skal vise dig, det er, at når du holder fingeren hen over her, nu prøver jeg lige at vise det en gang, hvis du ikke er modig og tør gøre det, så har jeg et eksempel på det her. Det er, at det man faktisk finder ud af, det er, at de to firkanter er præcis den samme grå nuance. De er begge to 50% grå. Og det jeg vil vise med det her, det er, at det er altså meget subjektivt, hvordan vi opfatter farver og i det hele taget bare gråtoner. Så har vi en 50% grå op imod en lys, eller en 50% grå op imod en mørk, så oplever vi den grå vidt forskelligt. Og sådan er det også med farver. Så derfor er det så svært at snakke farver. Jeg vil lige vise en video her, som også handler om farver. Og det er, hvis du i Illustrator åbner eller placerer et billede, klikker på det og siger Image Trace, så har du mulighed for at vælge for eksempel som her 16 farver. Og det der sker, når jeg trykker Expand, det er, at jeg får optegnet vektorgrafik,
altså kurver, der bliver farvelagt med de farver, der var i billedet. Og de farver kan jeg gemme, og det gør jeg ved at gå op og sige Edit, Edit Colors og Recolor Artwork. Og det vindue, der kommer frem her, viser mig nu de 16 farver, som det blev i det her tilfælde, som billedet blev tegnet op med. Og trykker jeg på den lille mappe, whoopsie, så har jeg altså gemt mine Artwork Colors. Og siger jeg OK til det her, så ligger de ude i Swatches-panelet og kan genbruges selvfølgelig her i Illustrator til logo eller grafik i det hele taget. Men jeg har jo også mulighed for at flytte farverne over i InDesign eller i Photoshop. Jeg skal lige sige, at du i File får mulighed for at beslutte dig for, om du vil arbejde med RGB eller CMYK-farver. Så skal det bruges i Photoshop til en skærmpræsentation, er det selvfølgelig RGB, og skal det bruges i InDesign til print, så er det CMYK. I Illustrator kan jeg gå ind og sige Save Swatches as Library, og det gør jeg fra Swatches-panelet. Giver den et navn, eventuelt ud på skrivebordet med den, og sidder jeg nu som her i Photoshop, så har Photoshop også en Swatches, hvor jeg igen kan gå ind og sige Load Swatches. Og her der henter jeg nu min farver ind fra det her oprindelige maleri. Og nu har jeg farverne til rådighed, i det her tilfælde i Photoshop, og kan arbejde videre med dem her. Også i Photoshop har jeg mulighed for at vælge, om de her swatches skal vise store eller små. Husk også den her Select All Unused. Nu bliver den vist her i InDesign. Og jeg trykker lige og siger Load Swatches, og får hentet farverne ind her i InDesign. Så held og lykke med at stjæle farver fra billeder eller grafik fra Illustrator af, og gemme dem ned og hente dem ind i InDesign og i Photoshop. Til sidst her med farver, der har jeg en afsløring. Og det er, at Illustrator er tæt pakket med masser af farvebiblioteker. Jeg har ikke talt dem, men der er rigtig mange. Prøv at se her. Der er Art History, der er Celebration, Color Books, Color Properties, Corporate, yada yada, hele vejen ned. Det, der bare er synd, det er, at de ligger alle sammen til synligheden kun i Illustrator. Der er farveforløb i øvrigt også, som her. Der er mønstre. Og ja, jeg synes, du skulle gå på opdagelse. Det, jeg vil vise nu her, det er, at alle de flotte farver, der ligger her i Illustrator, de ligger et sted på din harddisk. Jeg har skrevet det her, linket, hvor det er, de ligger henne. Men de ligger ned i din programmermappe, hvor Illustrator ligger, i Presets. Der har du en Swatches-mappe. Og her, der finder du for eksempel den, jeg har vist her. Art History. Jeg viser lige stedet igen. Ancient ligger her for eksempel, og de her ASE-filer, jamen de kan jo hentes ind i InDesign og i Photoshop. Nu sidder jeg her i InDesign og går ind i Swatches, Load Swatches, finder mappen, hvor alle farverne ligger i, og vælger en af dem. Jeg tager lige linket en gang til stien, vi skal tilbagelægge. Lidt kryptisk, men altså i programmermappen, Illustrator, Presets, Swatches, der ligger det. Og når jeg henter min, så henter jeg min fuldstændig som de andre farver, jeg lige har vist. Punkt nummer 4 i grafikernes hemmeligheder her, det er jo at arbejde med billeder. Ikke bare hente billeder ind som firkanter, men fritlægge dem og få dem til at bryde ud af rammerne. Jeg har tre eksempler, jeg skal vise dig her. Navy Chair, Tower Bridge og Kaffekop. To af dem har jeg lagt i samme video som her. Og det, jeg skal vise nu her, det er, at jeg kunne tænke mig, at Tower Bridge her går ind over ordet London. Og det kan snyde mig til ved at fritlægge en del af billedet og tage den fritlægning og lægge ovenpå ordet London. Til det, der bruger jeg pen-værktøjet. Og pen-værktøjet er nok det, der er lidt sværest at komme i gang med. Men når man mestrer det, så mestrer man det i Photoshop, Illustrator og InDesign. Det er stort set ens i alle tre programmer. Og det er utroligt, hvad man kan lave med det pen-værktøj. Jeg skal lige sige, at på kurset, vores 12-ugers kursus i at lære alle de her grafiske teknikker, der har vi et helt modul, der udelukkende handler om at blive fortrolig med pen-værktøjet, så du kan fritlægge i Photoshop, InDesign, Illustrator og bruge det til at være kreativ til at tegne med. Lige nu viser jeg, hvordan jeg har tegnet en stump af det her spir. Jeg går ind og tager en kopi af billedet, klikker på den her path, jeg lige har lavet, og så vælger jeg den menu, der hedder Paste Into. Og på den måde får jeg nu sat en kopi af billedet ind i min path, og ved at sørge for, at den ligger øverst, og ved at sørge for, at den ikke har nogen farve, den her path, så ser det faktisk ud som om, at jeg ender med et indtryk af,
at mit spir her, det ligger oven på teksten, eller teksten ligger nede under spiret. Så det var en måde at lave en lille grafisk finesse på, med at fritlægge et spir fra et tårn. Det andet eksempel, jeg har her, det er næsten det samme, og alligevel noget lidt andet. Det er igen at bruge penværktøjet, men i det her tilfælde skal jeg få tekst til at se ud, som om det ligger bagved en stol. Og nu er det teksten, at jeg fritlægger. Det gør jeg igen med penværktøjet, og jeg bruger den nemme måde at bruge pennen på igen. Det er simpelthen bare ved at klikke og klikke og klikke. I den næste øvelse skal jeg vise, hvordan man også kan arbejde med pennen på, så hold godt fast. Men lige nu der handler det bare om at få tegnet omridset. Nu klipper jeg min tekst ud, klikker på min ramme, der skal det sættes ind i, og igen vælger jeg paste into. Og det er simpelthen måden at maske ting af på. Så nu har jeg sat min figur ind i en anden figur, og den figur er så usynlig. Og på den måde har jeg igen skabt illusionen af, at noget er fritlagt eller ligger bagved hinanden. Det kræver lidt øvelse det her, og husk, du til enhver tid kan pause den her video, og lægge godt mærke til alle de mange nuancer, jeg viser her. Det næste, jeg skal vise, det er også taget fra vores 12-ugers kursus. Jeg skal lige sige, at det, der er gået forud her, det er, at jeg også har vist, hvordan man laver pixelbaserede masker. Og det har vi ikke tid til at komme ind på lige nu, men jeg viser det meget kort i den her øvelse. Og kombinere pixelmasker med vektorbaserede masker, så får vi altså noget, der bliver rigtig flot at se på. Her der har jeg det, vi skal ende med, det er, at den her kaffekop, den er fritlagt, og så den halvgennemsigtig. Og det er så tricket, jeg skal vise nu her med at lave halvgennemsigtighed. Der er mange måder at snyde på i Photoshop, og en af dem er her ved at gå ind og tage en kanal, altså en channel. Det skal ikke forveksles med lag, det er noget helt andet. Lige nu er jeg inde og isolere en enkelt kanal, og jeg snupper den ved at sige Select All og Copy, og vælger at se alle kanaler igen. Og nu er det så, at jeg går ind og skal lave en lagmaske, og det gør jeg ved at trykke på maskesymbolet nede i bunden i min layers. Og når jeg har sådan en tomt maske, så kan jeg nu paste, altså den kanal, jeg havde før med alle gråtoneværdierne i, den kan jeg nu sætte ind. Og nu har jeg allerede en maske, jeg kan arbejde med her. Læg mærke til, at masken er valgt. Der er en lille ramme omkring ude i layers-panelet. Og nu kan jeg invertere min maske, så den bliver modsat. Og det, der faktisk sker med sådan nogle masker her, det er, at gråtonen bestemmer, hvor gennemsigtigt billedet skal ende med at være. Er det helt sort, eller er det helt hvidt, eller er der gråtoner midt imellem? Og gråtoner kan jeg flytte rundt på med levels. Så hvis masken stadigvæk er valgt, og jeg går op og vælger levels, så kan jeg flytte rundt på værdierne af gråtonerne som her. Og når jeg har noget, jeg er tilfreds med, så kan jeg sige OK selvfølgelig. Og nu har jeg altså det, jeg går efter lige nu, det er at lave det her glas halvgennemsigtigt. Nu mangler jeg bare at få isoleret lige toppen af min kaffekop og min hank, så det kun er de to dele af det her billede, som er halvgennemsigtigt. Resten skal nemlig ikke være gennemsigtigt, eller have mulighed for at blive fritlagt. Og det er så det, der kommer nu. Det jeg gør nu, det er at taster M for mit markør, og holder Shift nede for at vælge flere områder ud. Nu har jeg to områder, der er valgt. Går ind og siger Select Inverse, og nu vælger jeg det modsatte. Godt træk i Photoshop. Vælg det modsatte af det, jeg har valgt. Og nu går ind og fylder de her områder med hvidt. Det, der sker, når jeg fylder noget med farve, en hvid farve på en maske, det er, at det bliver ugennemsigtigt. Og hvis det er sort eller gråt, så bliver det gennemsigtigt. Nu kan jeg taste B for Brush, og højreklikke mig til at lave en større brush. Og nu kan jeg gå ind og male med hvid eller sort farve eller gråtoner. Men i det her tilfælde, der vil jeg male med hvid farve, så jeg trykker X. Det er jo genvejen til at skifte frem og tilbage mellem de to farver. Foreground og background color. Det tænker jeg også kommer ind på kurset det her. Og nu kan jeg male på min maske med hvid farve. Og det vi kan se, der sker nu her, det er, at nu maler jeg mig tilbage, så at sige, til billedet, som det oprindeligt så ud. For det, som mine lagmasker har til fælles, både pixel og pen-baserede, path-baserede masker, det er, at de er ikke destruktive. Jeg kan til hver tid vende tilbage til mit billede, som det så ud, inden jeg gik i gang. Den sidste teknik, jeg vil vise her, det er igen pen-værktøjet, og nu er vi lige i den avancerede afdeling her, der kræver lidt øvelse. Det er, at jeg bruger pennen, hvor jeg tegner kurver. Og læg mærke til her, at hvis jeg trækker og slipper og trækker og slipper, så kan jeg med retningen og med afstanden af de her strikkepinde, der kommer ud, der kan jeg altså bestemme, hvordan den her kurve skal runde. Og jeg kan godt hilse at sige, at det her er nok noget af det sværeste at få lært, fordi det kræver øvelse, og man skal øve sig og øve sig. Og det har vi altså et helt modul med på vores 12-ugers uddannelse, der handler udelukkende om at mestre det her værktøj. For som du kan se her,
Når vi kan det, så kan vi tegne, og vi kan fritlægge alle de former, som vi drømmer om, at der skal fritlægges. Lige nu er jeg i gang med underkroppen, og lige nu har jeg de store kurve, jeg trækker. Og nu kommer jeg til et springende punkt, hvor jeg skal have et knæk. Og skal jeg lave knæk, jamen så holder jeg alt-tasten nede og trækker. Så kan jeg altså knække mine bløde kurve her. Som sagt, det her det er altså ikke noget, man bare lige sætter sig ned og gør. Man øver sig og øver sig. Men når man kan det, så ender vi som her med en workpath. Den her workpath kan jeg bruge som en vektorbaseret maske. Hvis jeg trykker her, holder command-tasten nede på en Mac eller control-tasten på en PC og klikker på min maskesymbol, så får jeg endnu en maske. Så får jeg en pen-baseret eller en kurvebaseret maske. Shift-klikker jeg på min maske i øvrigt i Photoshop som her, så fravælger jeg, hvad de gør, og det vil sige, at jeg ser mit billede uberørt. Lige nu er jeg interesseret i at fravælge min pen-baserede maske, for den skal jeg faktisk ikke bruge endnu. Jeg skal vise et lille trick, som handler om at bruge den i InDesign. Det jeg gør nu, det er, at jeg dobbeltklikker på min path ude i min paths-panel. Dobbeltklikker på den, giver den et navn. Vigtigt. Og det vil du se, hvorfor nu her. Nu gemmer jeg altså min illustration, som indeholder en kurve, der er navngivet, og en lagmaske, der består af pixels, som er halvgennemsigtige. Nu har jeg sat billedet ind i InDesign på et menukort, placeret det, som jeg normalt vil placere et billede, beskærer billedet ved at tage fat med den sorte pil som her, og inden jeg gjorde det, så lavede jeg lige en kopi, fordi den kopi kan jeg nu sige paste in place. Det betyder at sætte ind præcis samme sted ovenpå. Og nu kommer så det sjove, det er, at jeg i InDesign kan vise, at jeg vil have vist på det her billede, der ligger øverst, billedet beskåret med min Photoshop path. Og det var derfor, jeg skulle navngive den før. Nu kan jeg vælge Outline, og på den måde får jeg altså billede nummer 2, der ligger ovenpå her, beskåret. Og samtidig med har jeg illusionen af, at det stikker ud af rammen, og samtidig med har jeg illusionen af, at det er halvgennemsigtigt. Det her er nok noget af det mest avancerede, vi lærer på kurset, på 12-ugers kurset med billedbearbejdning. Selv synes jeg, at du skulle med på det her webinar for at vise de muligheder, vi har som grafikere og som layoutere. Det giver en meget mere spændende vinkel at få ting til at springe ud af rammerne. Det femte punkt, jeg har her, det er genveje, tastaturgenveje. Og det handler jo blandt andet om at blive hurtigere på sit tastatur og få hurtigere sine ting kørt igennem. Det handler også om at være mere præcis og egentlig handler det egentlig også om at tænke på sit helbred. Det jeg lige vil tage først med helbred, det er, at jeg har personligt selv prøvet at arbejde lidt for meget med min mus. Så jeg har oplevet den svinesmerte, det faktisk er at få en museskade i sin arm. Og det har været med til at motivere mig utrolig meget til at lære så mange tastaturgenveje jeg kan. Fordi så for det første giver jeg slip på min mus, og for det andet så flytter jeg også bevægelser over min anden arm. Så det kan jeg meget stærkt anbefale. Det er lige vil vise kort nu her på det her webinar, det er, at InDesign og Illustrator og Photoshop, de har altså nogle tastaturgenveje til fælles. For eksempel, når du navigerer, du kan indpasse dit dokument på din skærm ved simpelthen at dobbeltklikke på håndværktøjet i Illustrator, Photoshop og InDesign. Dobbeltklik på hånden i værktøjskassen, så får du indpas i vinduet. Du kan også springe til en bestemt side i InDesign ved at taste Command J eller Control J på Windows, og indtaste sidenummer og sige Enter, og så går du til den side. Det er en god måde at navigere på et stort dokument. Mellemrumstasten giver dig mulighed for at flytte rundt på dit papir også i dine tre programmer. Endelig når du skal redigere, hvis du bare taster bogstavet V på dit tastatur, så får du Move-værktøjet, eller flytte-værktøjet. Altså den sorte pil i Illustrator, Photoshop, InDesign. Super god genvej, tast V. Skal du give slip på noget, noget der er markeret, så er det Command-Shift-A til at give slip i Illustrator og InDesign, men i Photoshop skal du bestemt ikke gøre det, da det er en genvej til noget helt andet, da det er Command-D eller Control-D på en PC for deselect. Det er måske måden at huske det på. Taster du T i alle tre programmer, så vælger du tekstværktøjet, og så er du i gang, så du kan klikke, trække og begynde at skrive. Endelig, når du skal formatere tekst, hvis du dobbeltklikker på et ord, så bliver ordet markeret. Den bruger jeg utrolig meget, specielt i kombination med at dobbeltklikke på et ord, og så sige Command-Shift-B, Command-Shift-I eller Command-Shift-K, for henholdsvis at lave bold, italic eller store bogstaver. Bold og italic bliver kun brugt, hvis der findes et snit af den her skrift, som er bold eller som er italic eller altså kursiv. Jeg skal også lige sige, at hvis du har ordentlig finmotorikken, så et firdobbeltklik på din tekst, det markerer et helt afsnit.
Og det er jo igen nogle ting, vi også kommer ind på, når vi skal arbejde mere med typografi, at markere hele afsnit og formatere hele afsnit. Endelig skal jeg sige, at hvis du sidder på en bærbar, eller du har en trackpad, så findes der selvfølgelig også masser af genveje til at navigere og i det hele taget flytte rundt med dine skærmbilleder. Det kan jeg varmt anbefale at kigge. Husk, du har jo fået den her video, så har du også det hele som en PDF, så du har mulighed for at kigge flere ting igennem, som jeg viser her. Sjette punkt er at lave grafik. Og vi kender jo det, at vi sidder med noget tekst måske, vi har måske et logo, men vi kunne godt tænke os et grafisk element, noget mere spændende at se på end bare teksten alene. Og det er jo typisk sådan, at der er ikke råd til noget, der er ikke tid til noget, så hvad kan vi gøre? Jeg har to eksempler, jeg lige vil vise kort her. Det ene det er det, at du faktisk kan tage nogle snapshots selv med dit eget kamera. De fleste computer har indbygget et webcam, det kan nogle gange være tilstrækkeligt. Ellers tag din smartphone frem og gå tæt på ting og tage nogle billeder. Hvis de får en tur igennem Photoshop og bliver strammet lidt op der, så har du måske noget abstrakt eller noget baggrundsmateriale, du kan bruge i en PowerPoint-præsentation, eller det hele taget som baggrund i en annonce, hvis det skal være det. Så første tip det er, knips dine billeder selv, og kør dem en tur igennem Photoshop eventuelt, og så har du noget, du kan arbejde med. Det er i hvert fald nemt at få lavet. En anden klassiker, det er, at jeg får udleveret billedmateriale, som folk tager fra deres egen hjemmeside. Og så spørger dem så, hvor er det højt opløste materiale, og så får jeg bare Så hvad kan jeg gøre, hvis jeg har et billede, der er lavt opløst? Det er det, jeg har et eksempel på i en lille video, som jeg vil vise her. For det første, så har jeg åbnet billedet i Photoshop, og hvis jeg går op og til Image Size, så kan jeg jo se her, at billedet består af 350 pixels i bredden, og det er altså slet ikke rigeligt til at bruge i en tryksag. Så det, jeg vil vise, jeg kan gøre, er mange ting, men en af dem, det er, at jeg kan gå i Image Mode og vælge Grayscale, og efter Grayscale, der vælger jeg Bitmap. Bitmap betyder her i det her tilfælde sort-hvid, og det, der altså sker, når jeg med øjeblik trykker OK til alt det her, det er, at billedet bliver lavet om til et bit information. Jeg skal lige sige, at alle de indstillinger, jeg har her, dem kan du lege med, som du vil. Jeg bruger Round Shape og siger OK. Og det, jeg får nu her, det er også det, der hedder et rasterbillede. I gamle dage, når man skulle lave billeder i sin tryksager, så gik man i mørkekammeret med sit rasterark, og så slog man raster i billedet, som man siger. Og det vil sige, man snød sig faktisk til gråtoner, der slet ikke var i billedet længere. Det her billede består udelukkende af sort og hvid farve, eller sort og hvid information. For det, jeg skal vise her, det er, når jeg gemmer det som en PSD-fil, en Photoshop-fil, og henter det ind i InDesign, i en billedramme, så kan jeg skalere det op og ned, som jeg har lyst til, fordi opløsningen betyder pludselig ikke så meget mere. Det er ødelagt, så at sige. Og det, jeg skal vise dig, er det spændende her, det er, at jeg kan gå ind og farvelægge billedet. Det, jeg har mulighed for at farvelægge, måske lige have nogle farver her, ved at gå ind og sige Select All Unnamed Colors, en lille InDesign-trick. Jeg kan tage farver, der ikke er blevet oprettet, og få hentet mini-swatches. Og nu kan jeg altså genbruge de farver, der oprindeligt lå her op over i mit billede. Og det, jeg viser nu her, det er, at jeg kan klikke frem og tilbage, om jeg vil have rammen, containeren, eller om jeg vil have content, der skal farvelægges. Og det foregår altså ved at gå op i kontrolpanelet og trykke herop, Select Container eller Select Content. Meget vigtigt. Og så kan du altså trykke på dine farver og vælge, om det er det ene eller det andet, der skal farvelægges. Så på den måde kan jeg være kreativ med et sort-hvid billede, som oprindeligt var lavt opløst og kom fra nettet, og nu kan jeg genbruge det i en brochure på en helt anden måde. Det næste syvende punkt, jeg har her, det handler om typografi. Det er jo et kæmpe område i sig selv. I gamle dage, der blev man uddannet til at være typograf, og så var det det, man kunne. Det var arbejde med tekst. Det har jo foregået på mange forskellige måder, lige fra blysats til fotosats. Personligt så har jeg selv arbejdet med knopeark, og jeg har også prøvet at sidde med sådan en lineal her og fyldt bogstaverne ud med en tus. Og selvfølgelig tror jeg også, at vi alle sammen har prøvet på et eller andet tidspunkt måske at sidde og arbejde på en skrivemaskine. Ordentligt hakkebræt. Og det, der egentlig er skægt at tænke på, det er, at det her kuverty-taster, som vi jo har fra skrivemaskinens tid af, det er jo dem, vi stadigvæk sidder og finder os i, kan man sige, på vores computertastatur. Og det er jo skægt at tænke på, at de blev oprindeligt lavet for at taste så langsomt som muligt på en skrivemaskine, for at de her arme, der banker løs på farvebåndet herop, ikke skulle blive kludret ind i hinanden. Så mærkeligt at tænke på, at vi sidder nu og finder os i et tastaturlayout, der er lavet udelukkende med det formål at sætte hastigheden ned. Pudsig ting.
Mac'en her er selvfølgelig med, fordi det var den, der var med til at starte vores desktop publishing revolution. Og det er jo det, vi sidder og arbejder med nu. Jeg har et eksempel til dig her, og det er fra vores 12-ugers kursus stadigvæk, hvor vi har to moduler, der handler om typografi. Og det, vi skal lære, det er en masse grundregler, opsætning af tekst, som her for eksempel, hvor det, jeg har et eksempel på, som du også kan åbne her og kigge på i InDesign, det er et dokument, der er lavet færdigt. Der er noget tekst også, du kan prøve at arbejde med og selv formatere. Men det, du kan se, det er, hvordan jeg har formateret det, som man kalder en trompet, den her lille indledning, der typisk er under en artikel, til hvordan overskrifter og byline og brødtekst og brødtekst med uncial, som det også hedder, altså drop cap, som det hedder i den engelske InDesign, billedtekster, mellemrubrikker og den slags ting. Hvordan bygger man det op, og hvordan håndterer vi det? Det er der simpelthen et InDesign-dokument, som er med i den her video, eller som ligger ved siden af videoen i mappen, som du kan åbne og arbejde videre med i InDesign og snuse lidt til. Det 8. punkt, jeg har til dig her, det er korrektur og proofing. Og jeg har et tip, og meget kort kan det siges, tag din rettelser bagfra. Og det lyder måske mærkeligt. Jeg stødte på det her fænomen første gang, da jeg var elev. Jeg har lige været ude som kunde og fået en kæmpe korrektur tilbage på en bog, vi var i gang med at sætte op. Og det første, min typograf han gjorde, det var, at han vendte korrekturbunken op. Så den sidste side lå øverst, og så tog han den sidste side og begyndte at rette på den. Og så sagde han, hvad i alverden har du gang i? Så sagde han, jo, der sker det, hvis jeg begynder at rette på den første side, og den næste side, og den næste side. Så alle de rettelser gør, at når jeg når bare 2-3 sider igennem, så det, jeg har på min skærm, det er slet ikke det, som jeg har på papir som rettelser. Så hold godt fast. Mit tip det er altså her til dig. I stedet for, at du gør det her, som der står her, hvis du retter fra begyndelsen og frem, så har du det her udgangspunkt, og du får det her resultat. Så i stedet for, kan vi lige skal bruge min lommelygte her, så i stedet for, så når du retter dit dokument, så tag fra enden af dokumentet og baglæns. Og det du får ud af det, det er, hvis du altså har kapitel 1, 2 og 3, som her, tre sider, du også har dem herover. Det der sker, det er, hvis du tager, at den første rettelse, du laver, det er altså den sidste, der er blevet lavet af din kunde. Altså for eksempel her, indsæt et nyt afsnit, sidst i kapitel 3, jamen gør du det her, på den sidste side, som noget af det første, så får du det her konsekvens. Det får jo ikke nogen konsekvens på side 2 og 1, eller kapitel 2 og kapitel 1. Der er du slet ikke noget til endnu. Tager du så den rettelse, der kommer før det igen, det kan være en anden rettelse, der handler om slet den sidste del af afsnit på side 2, og laver den rettelse, så får du den her konsekvens igen. Det får ikke nogen konsekvenser på de forrige sider. Det ville det gøre herover, hvis vi tog den første rettelse på side 1, kapitel 1, kapitel 2 og 3, så vil vi altså få en udvikling, hvor dokumentet slet ikke lignede det på skærmen med det, vi har i vores korrektur. Så meget kort kan det siges, tag din rettelser bagfra. Stik mod al logik, vil jeg sige, fordi vi har der med at begynde fra en ende af. Så tag det bagfra. Endelig så har jeg et tip til, når man laver rettelser i sine Acrobat-filer, og det er, brug kun de gule lapper til generelle rettelser. Altså en rettelse som at skifte baggrunden nu, husk det nye logo og den slags ting. Hvis du laver tekstrettelser, hvad man jo typisk gør, så har jeg en gratis video, som du kan hente ned og se på grafiskundervisning.dk. Den ligger som en af de gratis videoer, vi har lagt ud, der hedder Tirsdagstip. Og i det her tilfælde er det et tip, der på nogle få minutter viser dig tre forskellige ting. Og en af dem er, hvordan du laver skjulte beskeder i InDesign. Det andet, hvordan du arbejder med farver for kugler. Og den sidste ting her, det er altså, hvordan du kan lave tre tekstrettelser i Acrobat med tre forskellige værktøjer, så du kan vise, hvad der skal slettes, hvad der skal erstattes og hvad der skal indsættes. Så det er altså et super måde at rette i sine ting på, i stedet for bare de gule lapper. Det sidste 9. punkt, jeg har her, er grafikernes hemmeligheder. Det er, hvor finder jeg grafik, logoer og fonde henne. Og jeg har tre tips til dig, som jeg lige har taget frem her. Det er, hvor jeg finder logoer henne. Alt lige fra de kendte internationale mærker til danske logoer, men også noget som genbrugssymboler og den slags ting. Brands of the World. Fonde,
der er mange steder at hente fonde fra, men et sted er DaFont. Hvis du har hentet e-bogen ned med de 9 teknikker til at billedbearbejde, så har jeg der en videoøvelse, du kan se. Og en af de ting, jeg viser, det er, hvor jeg har fundet en utrolig flot skrift, der lige passer til en bryllup. Og den har jeg fundet her på DaFont. Så det er altså gratis fonde. De kan bruges både på Mac og PC. Og med hensyn til billeder, gratis billeder og baggrunden, jamen der er jo igen hundredvis af sider. En af dem her hedder Creative Fan. Vi har alle sammen, vi har samlet alle de her links på grafisk blog, som du kan søge på og finde meget mere inspiration til. Så jeg vil anbefale dig at åbne PDF'en, se tingene igennem som her, og selvfølgelig klikke på de her links, og så havner du, hvor du kan læse mere om de her ting og blive guidet videre ud på det store internet. Det er 9 kategorier, jeg har valgt at lave nu her. Og lige for hurtigt løbende igennem, så har jeg altså talt alt om lige fra layoutet til færdig korrektur. Altså under layout, hvor henter du inspiration? Behance, Pinterest kan jeg anbefale. Lav nogle skitser først, inden du går i gang. Det er altid godt at få noget ned på papir. Det behøver ikke lide en kunst, men bare være kasser og lidt streger for at have noget at gå i gang med. I stedet for at starte med en hvid skærm i InDesign eller Illustrator eller Photoshop, så har du en idé, noget du kan gå i gang med. Jeg taler lidt om 3 regler, kan man kalde det i layout, at vi arbejder med kontraster i størrelse og i typografi og i form. Så har du de 3 ting, du arbejder med, så er du allerede godt i gang med at forberede dig til dit layout. Det næste punkt, jeg havde her, det var jo at snakke lidt om at sætte InDesign op. Vi kan også sætte Illustrator og Photoshop op, men i hvert fald viste jeg, hvordan du kunne sætte InDesign op til at være forudseende med hensyn til WordPress-banner eller et Facebook-banner for den sags skyld, visitkort og den slags ting. Sæt dokumenterne op. Og det næste, jeg talte om, det var at lave dit eget grid, delt ind i 8. dele, og det kunne man også gøre i InDesign, til 1, 3 eller 5 8. dele, 2 8. dele for den sags skyld, men 3, 5 og 8 er et gyldent forhold. Når objekter har det forhold til hinanden, så siger man, at de har afstemte proportioner til hinanden. Det næste punkt, jeg talte om, det var farver. Og det, jeg viste her, det var, hvordan du kunne stjæle farver fra billeder, og hvordan du kunne gemme farverne som ASI-filer, både fra Cooler og fra Illustrator, og hvordan du kunne snyde fra at tage dem fra Illustrators bibliotek og hente dem ind i InDesign og i Photoshop. Og på den måde får du hurtigt en masse afstemte farver i forhold til hinanden, som du kan arbejde med. Det næste, jeg talte om med billeder, det var jo, at i stedet for at sidde her og flytte rundt på firkantede billeder, så var der at gå i gang med at fritlægge billeder og få dem til at se ud, som de bryder ud af rammen. Og creme eller creme var i det her tilfælde også at vise, hvordan jeg kunne lave halv gennemsigtighed i det her tilfælde på glas. Så andet end bare firkantede billeder, det var det, det handlede om. Næste punkt, det var at være bekendt med nogle af de genveje, der altid er godt at kunne. Lave hurtigt bold, hurtigt zoom ind og hurtigt flytte rundt på sit papir. Ikke kun om at blive hurtigere, men også om at skåne sin hånd, så man ikke får museskade, når vi sidder her ved computeren hver dag. Det næste punkt, det var jo at arbejde med grafik. Vel at mærke lavopløst billede, som vi hurtigt kan lave om til et rasteriseret billede, og faglægge det i InDesign. Og endelig så havde jeg også det lille tip, at man selvfølgelig kan bruge sit mobiltelefonkamera, eller sit kamera indbygget på sin Mac eller PC, hurtigt knipse, måske et dårligt opløst billede, men manipulere det i Photoshop, og så hurtigt få lavet en baggrund, man kan bruge videre i sin grafiske arbejde. Det er i hvert fald nemt og hurtigt at komme i gang med. Med hensyn til typografi, så er det jo en stor mundfuld at lære typografi. Vi har 2 moduler på vores 12-ugers kursus, så på 2 uger, der lærer du en masse om typografi. Det, jeg har vist dig som lille godbid her på webinaret, det er, at du kan hente et dokument, du kan åbne for og snuse i InDesign, og se, hvordan brødtekst, overskrift og den slags ting er defineret. Du er velkommen til at arbejde videre med dokumentet og bruge det på din egen hånd. Endelig så viste jeg et lille tip til at tage rettelser bagfra, altså når vi har omløbende tekst fra spalte til spalte, eller vi har fra side til side, så tag rettelsen til sidst, den sidste rettelse, og arbejde dig igennem baglæns i din rettelse, og på den måde får du ikke nogen ubehagelige overraskelser, når du slutter med den sidste rettelse, som er altså den første rettelse. Endelig så var der også et tip til at åbne for vores tirsdagstip, som også er gratis, og der se, hvordan du kan lave andet end de her gule lapper i dine PDF-filer. Og endelig så sluttede jeg af det 9. punkt, det var at guide dig videre ud på nettet, 3 forskellige steder, hvor du kan hente gratis fonde, gratis logoer og gratis grafik, f.eks. baggrunden du kan bruge. Og så har jeg jo lovet, at der vil være 3 ting, som en grafiker
aldrig vil gøre, og det er det, jeg vil komme til nu. Tre ting, som du aldrig vil gøre som grafiker. Jeg har vredet mit hoved for at finde tre ting. Jeg kan simpelthen ikke finde tre ting. Så jeg må indrømme, at jeg har fundet en masse ting, som ligger mig nært at få tælle om. Det første, jeg lige vil lægge ud med her, det er, at som grafiker, så skal man så meget. Man skal selvfølgelig holde styr på de typografiske ting og de layoutmæssige ting. Og det har jeg været lidt inde på her. Det skal jeg nok fortælle lidt om. Men ofte så skal man altså også være god til retskrivning for at undgå at lave bøffer i den. Lad mig lige tage det med bøfferne først. Og det er jo en ting, jeg tit støder på, og det er, at apostrof S. Det er nemt at lade sig forlede af, at for eksempel McDonald's hedder apostrof S. Det hedder det ikke på dansk. Vi bruger ikke apostrof S. Så selvom Jensens Bøfhus skriver apostrof S, så er det faktisk forkert. Jeg har et eksempel her med Blågårds Plads. Lige ved siden af skiltet her, Blågårds Plads, der ligger der Café Blågårds Apotek med apostrof S. Den er altså helt gal. Det skulle have været uden S. Så har jeg et andet eksempel her. Skipper's Pipe står der, for det er engelsk. Den er god nok. Det er nemlig ejefald på engelsk. Der laver vi apostrof S. Men skulle det være på dansk, så havde det været Skipper's Piper, altså uden apostrof S. Så der er lidt at tykke på her, og det der er min pointe, det er, at vi som grafikere står som afsender, og i sidste ende også som garant for, at det her ikke bliver misforstået, eller ligefrem virker latterligt, at man ikke har styr på sin grammatik. Et sidste eksempel, jeg har her, det er Frederiksberg smørbrødsforretning. Og der synes jeg, det er løst meget elegant ved at skalere S'et ned. Der er ikke nogen apostrof, det er ganske fint. Men S'et er ikke så vigtigt i den her sammenhæng, så det er skaleret lidt ned. Det synes jeg er en grafisk flot løsning at lave. De to andre punkter, som jeg har, ja, det er lidt om typografi. Og der er jo masser af regler, man skal overholde. Men ting, jeg typisk støder på, som jeg synes, det vil en grafiker i hvert fald aldrig gøre. Det er brødtekst, altså der, hvor vi har masser af tekst. Lad være med at lave det versaler, store bogstaver. Lad være med at lave det kursiv, altså italic. Og lad være med at lave det kapitaler, som her med store og små. Hold lige fast. Store bogstaver som store og små, det er det, kapitaler er. Det her kan virke flot, mundænt og eksklusivt, og jeg ved ikke hvad, men det er hulensvært at læse, når vi har masser af brødtekst sat med det her. Det er velegnet til at fremhæve en forfatters navn eller et firma, for eksempel Det Kongelige Bibliotek og den slags ting. Det kunne man fremhæve med kapitaler. Og skriver vi med versaler, så er det fordi vi råber, så pas på med det også. Kursiv er også godt til, hvis det er et citat, eller man for eksempel skal skrive branding eller brand. Jamen, så sæt det kursiv, så vi ved, at det skal udtales anderledes. Så pas på med kapitaler, kursiv og versaler. Næste det er, lad være med at bruge ordinær, altså en roman, i negativ. Lad være med at sætte det på en sort baggrund. Brug semibold eller brug bold. En grafiker vil aldrig vælge ordinær skrift i negativ. Det er nemlig svært at læse, når det bliver trykt. Så lad være med det. Husk også, at hvis du kommer fra skrivemaskinens tid af, så er vi vant til at bruge understregning for at fremhæve. Det gør vi ikke længere. I de sidste 20 år, der har vi altså faktisk brugt understregning for at fortælle, at man kan klikke her. Så pas på med understregninger. Jeg vil i hvert fald som grafiker aldrig bruge understregning for at fremhæve noget. Og endelig pas på med alt for lange linjer. Der findes mange forskellige regler. Nu finder jeg bare lige på at skrive her 43 anslag. Altså sidder vi her og tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvor mange anslag er der? Hvor mange tegn er der i en linje? Nogle siger 43. Det er lidt forskelligt. Men pas på med for lange linjer. Det handler egentlig om, at øjet, når det skal hoppe tilbage til næste linje og tilbage til næste linje, hvis linjerne er for lange, så er det svært for øjet at fange den næste linje. Så pas på med at lave for lange linjer. Så det var lige en løftet pegefinger med typografi. Og hvad har jeg mere? Jeg har et tredje punkt med layout. Og der er jo også, der kan skrives bøger, og der er der så sandelig også om layout. Men en ting, vi kommer ind på kurset, de 12-års kursus, det er jo at snakke om negative space. Og negative space, det er jo alt det, der er rundt om ens layout. Og jeg synes, eksemplet med de to annoncer er egentlig meget godt eksempel fra det, jeg tidligere nævnt her på webinaret. Hvis der ikke er et negativt space, hvis der ikke er arbejdet bevidst med det, der ikke er, så at sige, altså med det hvide luft i annoncen, så halter den, så er det fyldt for meget ud, og man kan ligesom ikke trække vejret i det layout. Så negativt space, det er vigtigt. Husk dit negativt space. Det kan du skrive ned. Endelig så har jeg også som tip, det er, hvis det ikke er tydeligt, at du har taget stilling til de tre vigtigste farver, og de tre vigtigste skrifter, og de tre vigtigste størrelser, du arbejder med et layout, så kan det også være, at dit layout det halter lidt. Hvis det ikke er tydeligt at se, hvad du har taget beslutninger omkring her, så gør det, for det er altså det, der er det omvendte her af mit tip.
Tag stilling til tre farver, tre skrifter, eller i hvert fald tre skriftstørrelser, du vil arbejde med, og de tre vigtigste størrelser i dit layout. Altså for eksempel en stor overskrift, mindre billede og meget lille tekst for eksempel. Så arbejd bevidst med tre i hvert fald størrelser af farver og tre typografier. Det er igen en måde at arbejde mere bevidst med dit layout på. Og til sidst en lille sjov ting med dit layout. Nu har jeg tidligere boet i en kommune, der ligger tæt på Københavns Kommune. Den begynder med F og slutter med G. Det er på den kommune, der har man besluttet sig for at arbejde med rød og grøn. Og indtil det gik op for folk, at faktisk folk, der var farveblinde, de kunne ikke læse rød og grøn sat sammen. Så resultatet var, at de måtte ind og lave deres design og deres hjemmeside og deres grafik om, for de havde ikke taget højde for, at der fandtes mennesker, der var farveblinde. Ja, sådan er der så mange ting, men det her var for at lige stramme tingene lidt op, at jeg prøvede at inddele det i tre kategorier som her, altså layout og retstavning og typografi. På kurset, 12-ugers kurset, der fortæller jeg lidt mere om regler, om alt fra layout og typografi til farver selvfølgelig. Jeg skal lige sige, at på grafiskundervisning.dk, der har vi podcast. Du kan være med på en lytter, som jeg skriver her. Vi har en podcast, hvor vi interviewer Claus Bohmann. Han fortæller lidt om, hvad Dolly Parton har med Helvetica at gøre. Og et logo, der er Claus' yndlingslogo, som kan vende op og ned og stadigvæk læses. Altså, find os på iTunes, søg på grafisk undervisning, og tag en lytter, eventuelt mens du sidder og laver kedelige rettelser bagfra. Endelig så vil jeg gerne annoncere det næste webinar. Det er også en time som her. Det er 12 vinkler, som tænder din kreativitet. Og der har jeg altså samlet alle mulige mærkelige input, som gør, at vi kan være mere kreative. Og målgruppen er her, altså for folk, der arbejder med værktøjerne. Du er i gang med at arbejde med InDesign, Photoshop og Illustrator, men du savner simpelthen inspiration. Og der har jeg en time med det. Det er ganske gratis. Gå ind og tilmeld dig. Endelig har vi vores tirsdagstips. Det er svært at sige. Tirsdagstips. Jeg har lige nævnt det her på webinaret, men jeg vil anbefale dig, at du går ind og kigger på grafiskundervisning.dk. Vi annoncerer dem også på vores Facebook-side, som også hedder Grafisk Undervisning, og endelig også på vores søsterside, der hedder Grafisk Debat. De skal også have glæde af vores gratis tirsdagstips. Så tjek dem ud og få noget gratis undervisning. Det sidste, jeg vil slutte af med at fortælle om her, det er jo selvfølgelig kurset De 12 uger, hvor du kan få inspiration. Og ikke mindst lære at bruge de her værktøjer. Det er på tværs af programmerne. Det er InDesign, det er Illustrator, det er Photoshop, det er Bridge og det er Acrobat. Det er de værktøjer, der skal til, for du kan mestre og lave et flot layout. Det er ikke fokus på programmerne, det er fokus på layoutet. Det er 12 uger, og det er fordi, det er lavet til dig, der ikke har tid til at gå på kursus. Så på 12 uger får du 12 moduler. Du skal også bruge en time om ugen. Du kan selvfølgelig bruge mere. Men du får videoer, og du får materiale, du kan åbne, og når du så selv har tid, kan du sidde og lytte videoerne igennem, ligesom her. Åbne for materiale, kig det igennem. Du har mulighed for at stille spørgsmål på vores lukkede Facebook-gruppe, og der dele din begejstring og måske dine spørgsmål med andre ligesindede fra kurset.